Velkommen til Panda Questions. I dag sætter vi fokus på folketingsvalget, som nærmer sig hurtigt. I studiet har vi i dag Morten Messerschmidt. Tak fordi du er kommet. Tak fordi jeg måtte komme i din Panda Question-studie. Jeg har glædet mig lang tid for at komme. Jeg har hørt, at folk har spørgsmål, som de gerne vil have svar på. Morten, valget er lige om hjørnet. Mange danskere er i tvivl om, hvad de skal stemme. Hvad er efter din mening det vigtigste tema i dette valg? Mit vigtigste tema, det er at få kriminelle udlændinge ud af landet så hurtigt som muligt. De snyder og bedrager i samfundet i Danmark. Okay, jamen er du ikke også blevet dømt et par gange for racistiske sager, som i 2007, hvor du fik 14 dages betinget fængsel for racisme? Ja, det er jeg, men du må ikke snakke om det, fordi så bliver det antisemitisk. Og hvis jeg var blevet dømt, så kunne jeg jo ikke sende hjem. Jeg er dansker. Er du etnisk dansker, altså dansker vikinge? Er du 100% sikker på, at du er etnisk dansker? Jeg er 110% dansker. Der er ikke noget tvivl om det. Vil du have, at jeg skal vise dig mit danske blod? Hvad med dit navn Messerschmidt? Det er jo ikke et dansk vikingnavn. Det er jo ret tysk navn. Har du tyske rødder eller blod i dig eller i din krop, siden du hedder Messerschmidt? I fik mig. Jeg gider ikke at sige det, men ja, jeg har meget mit blod fra Tyskland af. Jeg håbede måske nogle af jer kunne hjælpe med at finde mine familiemedlemmer. Jamen, jeg tror ikke, vi kan hjælpe dig med at finde dem. Du må spørge din mormor. Måske kunne de hjælpe med at finde dine familiemedlemmer. Nok om det. Jeg skal nok finde ud af det. Jeg har kontakter i Tyskland. Ham der bagved, hans venner. Det er godt, du nævner ham. De ideologier, han har. Tror du har de samme ideologier som ham? Ja, absolut, det har jeg. Vent til jeg vinder valget, så vil du se, hvad for nogle ideologier jeg har. Måske har jeg bedre ideologier end ham.